Halløj, og velkommen til. I dag der spiller vi Arena for første gang i sæson 7. Det blev reset den 22. Så vi lige ventede nogle tid med at komme i gang. Det var ikke meningen, vi skulle spille det i går. Ja, to dage før I ser det her. Men nu fik jeg lige på, så jeg har lovet at spille med ham. Og det vil han gerne, fordi der er ikke UFO'er, der er ikke railguns, der er ikke scanner og sådan noget. Så det er meget sjovt. Vi spillede ikke så godt. Startede lidt bedre, end vi sluttede. Jeg blev muligvis snipet 3 gange i samme game. Ja, overordnet set ikke lige den bedste arena experience, men ja, det er meget hyggeligt alligevel. Og der er sket en masse dumme ting, så det, ja, det kan I få at se. Jeg skal undskylde lidt for, eller det skal nu vi undskylde for faktisk, hans mikrofon er lidt dårlig. Den blev bedre i løbet til sådan senere, for jeg fjernede den fra stikkontakten, og så satte den igen. Ikke stikkontakten med computeren. På et tidspunkt var det helt vildt slemt. Det kan jeg også høre, det var forfærdeligt. Lad os bare komme i gang. We like Fortnite. Yes, without UFOs. Yes, very nice. Nå ja, det er rigtigt. Ja, og jeg har heller ikke de andre der. Yeah. Hverken scanner eller skud igennem vægge, og ej, det er dejligt. Ej, det er jo faktisk Fortnite nu. Det er det. Man kan faktisk bygge et koffer. Ja. Så er der nogen skød efter mig. Wait. Jeg snipede. Okay. Og jeg kan se ham. Han er oppe på kram. Crack, kram træder ud. Hvordan? Okay, man kan ikke skyde igennem de der stairs der. Okay, døden er i det der. Og han er selvfølgelig ned i vandet. Og der er 2 fisk. Ramte den anden, cracked os. Han double headshot, om han snipede mig så efterfølgende. Men han er double headshotet. I er virkelig low begge to. Min mor ringer. Oh. Hallo? Hej, nu fisk mor. Ja. Ja, jeg sidder og spiller samtidig. Han er stadig ved ham, det er han. Jeg hopper af her. Ja. Oh, wait, shit. What the fuck? Boom. Okay, fedt. Det var så ikke ude. Jeg har headshotter, jeg har cracket ham. Han er meget low. Han er 1 HP. Jeg kan ikke ramme, åbenbart. Sætter han sig ud af... Wait, what? Cracket den ene. Jeg vil snipe nogle andre. Nok ham. Oh fuck. Ikke min væg. Nå, der var nogen edit det der. Ah. Han begyndte at medkit. Han lavede Nufi-strategien. Ja. Ej, det er minien. Undskyld, det er... Ja. Ej, den er lidt mere effektiv end minien. Det tager ikke 10 sekunder. Nej, true. 116 på den nice. Korsen. Det er jo bare lidt... Oh, jeg gik kone mig selv, så var det lidt push. Ja, correct. Meget low. Sådan virkelig low. Du rammer en gang i luften, så er han dør. Ah, jeg er 22. Nu er nice. 23. Lige en bedre. Hvorfor lige han peaker mig der? Hvad fanden laver han? Nå, okay. Jeg fik et elem der. Wait, what? What? Jamen, den han peakede mig. Med en AR, men så han vil godt vise, at jeg havde en sniper. Men gildfart er vi lige imellem. Ja, det er bare lige for... De får snyde, som de tror, vi ikke er på hold. Smart. Ja, det er mega, det er faktisk... Der var en af dem, der lige droppede i hvert fald. Okay, så jeg skal lande der. Racket den ene. Han f***. Ud. Han... Wait, ramte han bag? Wait, what? Så man kan godt mærke, det er... Det er low elo, eller hvad der er. Ja, vi skal lige i gang, ja. Men hvad? Var det der har den anden? Det er vægt, du bare. Den ene, han løb. Han tankede bare for ham helt vildt. Ja, okay. Jeg havde sådan en spider-cam der. Man skal jo ud af kampen. Nå, jeg er sgu rigtigt. Jeg sidder så bare og venter. Det, jeg har ikke glemt, at det er en ting. Men er det egentlig billigt at opgradere her i arena? Det ved jeg faktisk ikke. Det burde det næsten lidt være, for man... Ellers så kommer man aldrig nogensinde til at få upgradet. Nej. Jeg vil gerne ind. Jeg vil gerne op. 100 på den ene. 15! Knocket. Ja. 44. Nice. Nej, det er ikke billigere her. Den koster 300 at opgradere til en blå. Nå, okay, så ja, ingen upgrades i arena. Har du fuld træ? Næsten. Ej, jeg mangler 160, mand. Så, giver sådan noget godt. Det er godt. Man burde kunne droppe... Det er mærkeligt.
Man burde kunne droppe guld til en af nye arena, sådan at man... ja, så den ene bare kunne opgradere. Ja, nemlig. Jeg kan se mig. Der er en her ved det der hus. Okay. Hold da, se mig. Back. Han er meget vild. Low. Nice. Okay. Ja, det er meget sjovt, om det er se mig dig. Så giv mig fandt træ. Nå ja. Ja, jeg tror, hvis man virkelig går efter det, så kan man jo godt. Ja, ja. Altså, du kan godt farme meget guld, hvis du bare... Det er ikke Ignite og Campfire, det der. Nej, det er Ignite Structures with Fire. Nå, ja. Jeg tænker, det burde til. Ja, det gør det også. Jeg er lige om en vindue. Sidder jeg lige herinde. Det er åbent, så åbent. Så tænder en vindue. Tentivator! Kønner! Wait! Der er det godt, jeg har med midtgæld. Hvad fanden laver du? Hehehehe, Nu går det ikke at skubbe vinduet også. Hvad er det ud? Jeg troede ikke, at du ville blive ramt lige med det samme, nemlig. Men hvorfor får jeg den ikke? Jo, jeg har fået den. Nu er der bare lidt langsomt til at opfatte det. Fordi jeg kan lave team damage. Ja, det går det. Det er sådan... Jeg fjerner det igen. Oh my god. Det er... Uha. Du er farlig. Jeg hader lidt at have fuld mats. Kan du ikke gå og slå for ting? Nej. Eller det kan du det godt. Det føles i hvert fald dumt. Ja, det er det. Det er lige være dumt sammen med dig. Sådan der. Det... Jeg ved ikke, om det er den smarteste idé, nogen sådan lavede det der. Ej, nu mister vi jo zone damage. Hej. Vi tager zone damage. Det er rigtigt. Det var stupid, du ved godt, hvad jeg mener. Du er også stupid, så du ved faktisk rigtig godt, hvad jeg mener. Der er lige her. Oh fuck, der er jo to. Og det er ikke min væg. Det er uheldigt. Is my point. Ah. Det betyder, der er noget godt i det. Der er det. Nej. Hehe. Noget godt. Det er fint. Det er bedre end det, jeg havde. Så er vi bare stadig rundt med en grøn. Det er de skin nu, vi! Jamen, jeg har også dræbt mig selv før, altså. Det er godt, men der er ikke mere dig. Hvor er mig? Nede bag den sten der. Okay, ikke den sten. Så hold væk. Han kan holde... Nej, kunne ikke. Nej, han kan ikke holde god væg, altså. Han er hvid. Ja. Okay. Oh, fuck. Back. Nice. Han cracked. Hvor her? Jeg kommer, Jonny har killet. Bitch. Men jeg slog ind med en pickaxe der. What the fuck? Ham der, Jonny har killet. Fung bitch. Huh? Lukket den ene. Ja, de er begge to. Altså, jeg har 4 launchpads, skal jeg bare flyve over i hovedet på dem? Det må du som pille om. Piskinnet, jeg er nok på. Jeg bliver skudt på af... Oh. Holy shit. Ja, det var lige hele serveren, der targetede mig der. Ja, det er også bedre nu, Fy. Ja, de fik sgu min væg first try, det der. Nej, han tak. Nej, det var ham, jeg nokkede før. Ej! Det er lidt irriterende, man kan ikke se ordentligt, om man har autorun til den der, den står dernede. Nå, nej, man kunne endelig godt se, at der er noget bagved. Ja, ja, men... Det er jo et dårligt design. De kunne da godt lide, at sådan satte den bare lidt længere ude. Ja, det er nok. Alle dage været en SV-spiller. Ja, men. Det er første game. Nej. Knocked. Det er godt nok. Ja, det er skill-based matchmaking, det her. What? Det fik... Okay, nu vi... Jeg kan ikke høre, hvad du siger mere. Det fik... Jeg kan kun høre... Well. Holy shit, mand. Nå, men for mange år siden, sådan, der var ikke noget signal på TV'et, og der var de der hvide og blå og sorte prikker, og det bare sagde... Bare sådan noget white noise. Ja, ja. Og nu virker det. Jamen, jeg hæver den ind og ud igen. Uff, okay. Men ja, det hjælper meget. Ah, den.
slet ikke, hvad jeg vil have, faktisk. Det er egentlig vildt nok, vi aldrig har Hægtigt, set nogen sådan... Wow. Men ja. Det er vildt, vi aldrig har set nogen stå og gøre det. Ja, yeah, true. That's a lot of damage. Det er hans... Er det hans væg? Og du fik også sådan en... Nice. Oh, jeg er maniac. Jeg er ikke healet. Du er syg hovedet nu, Fie. Det er set før. Ja, det er det faktisk. Jeg har brug for nogle skud. Og det er lidt bekymrende, at det skal... Nå, ja, det er rigtigt. De har da ikke nogen nuts. Hvorfor er der ikke nogen, der har nogen nuts? Vi skal finde det her. Ja. Ja, de har nok nogen liggende på lager. Og flere big shield. Hele serveren ved, vi er her. Ja, ja. Jeg rammer rigtig meget lige nu. Det er godt, det er bare en lama. Skal vi ikke lige lægge alle de her mats ind i... Jo. Der var vi lige sådan... Nu er det også der eren. Vi laver sådan et lager. Det er vinteren. Ja. Ja, det hele skal ind, for folk skal ikke se noget i lootet. Men nogle gange, så skal man lige væk det, først, fordi... Ej, vi skal have rykket vores... Fuck! Ej, det gider vi ikke. Lov. Hele denne Fortnite-verden. Hvad hedder Fortnite-øen egentlig? Ja. Det ved jeg faktisk ikke. Fordi sådan... Altså, jeg ved, i Warzone, der er der sådan... Det har et navn. Det er sådan... Byen. Ja. Ah. Pleasant Park. Den burde jo ligge på en eller anden. Altså, den der burde være på et eller andet land. Den er jo ikke bare på en ø, som ikke hedder noget. Ukraine. Okay. Det er så navn. Ja. Det kan også være, det kan også være, det er Madagaskar, vi er på. Madagaskar? Madagaskar, ja. Ved du, hvad hovedstaden i Madagaskar det er nu? Din mor? Nej, det er det ikke. Det er Antananarivo. Jeg har ikke mange nananer, der er. Antananarivo. Du mangler tre. Ja, så mange tror jeg faktisk ikke. Antananarivo, tror jeg. Ja. Død i zonen. Fuck off! Den sidste er andet der. Seriøst, ej. Lavede han. Han hopper ned. Ja. Jeg kan match. Hvordan havde jeg ikke flere match der? What? Kom igen. Jeg tror, jeg havde mange. Okay. Et build mere. Det havde været nok til, at jeg kunne komme op på det bjerg der. Ja. Jeg manglede et. Jeg tror faktisk, hvis du vidste, at du ikke havde et build så ekstra. Så kunne jeg godt have sparet lidt. Nej, men så tror jeg, at du kunne have hoppet over. Jeg tror godt, du kunne have hoppet over, men fordi du troede, du havde et build, så gik du selvfølgelig bare ud over. Ved du hvad, det tager vi med. Uff. Er det ikke flere nu? Oh. Der er flere. Crack. Ja, jeg skulle lige gemme mig en smule for at heal. Knocked. Nice. Han er lige ude. Ja, han er hvid her med. Det er dejligt ved arena. Man er næsten altid fuld match. Eller samtidig ikke så meget som i det normale, men stadigvæk. Man mangler som regel aldrig match. Udover lige sidste... Ja, lige sidste... Ja, men altså sådan... Du ved, hvad jeg mener. Du ved, hvad jeg mener. Crack. Giv mig for det kill, så jeg lige kan få det. Jeg skal have masser af kills nu, Fie. Masser, han er meget low. Han er faktisk godt pick. Man kan faktisk godt pick action. Ja, jeg har ramt ham med 33. Han kan godt pick action. Oh, fucking hell. Can do this. Cracked. Han er gået derovre. Han sniper mig. Det er jo heldigt. Ej, det er mig bad. Jeg har ikke set ham gå derhen. Vent, der var en, der spurgte, om det var kønne. Om det hvad? Hvorfor fuck er der en, der snakker i mit øre? Wait, er det en eller anden, der joiner? Han går fuldstændig amok over, at du er kønne. Og det er nu, oh my god, han er... Er der en, der er for helvede? Ej, det indrømmer også lidt, det var lidt min, den der.
Fordi jeg gik lidt for meget til den turret der, og jeg vidste ikke om den her sniper. Jeg kan ikke høre en blækønne, de snakker helt vildt meget. Men så bare hop. Ja. Ja, det er lige dig det der. Nu er der kraftet med en anden, der joiner. Wait, what? Shiny blue eyes. Okay, det nu. Ja. If du er sådan en ninja. Hvis jeg bare spammer nok, så får han ikke raised, kan man sige. Nu har han også opgivet. Han snappede sig mig, men jeg fik hans med. Ja, men det er jo problematisk, kønne. Nej. Han launcher igen. Har vi noget launch? Nej, det har vi jo ikke. Det har ikke noget. Du kan ikke rigtig have fået noget. Er Bushman stadig i live? Ingen idé. Jeg vil aldrig nogensinde høre noget om, at jeg bliver sniped meget. Hvad fanden sker der? Var det ham? Hvordan fanden han kom der? Han launchede det herover. Wait, okay, du... Tak. Hvad? Vent lige. Er du inde? Ja, jeg er inde. Jeg så ham launch herover. Hvordan fanden er han kommet derover? Are you kidding me? Mikro, det her! Ej, det er uheldigt nu. Det er ikke også det, det er måske min skyld, den der. Kun tre gange. Det er jo sådan... Ja, du skal aldrig nogen til mig. Nej, jeg bliver snipet meget. Det er også lang tid siden. Kan du lige kigge den der? Du har også været fuld sådan noget Techno Eurodark. Ja. Det er sådan noget sommerferie i Spanien, aktien. Ja, der er gang ind. Det er fordi, det er jo welcome home party. Eller home. Welcome til party. Det er aliens. Ja. Hvad tænker du? For der er jo nogen, der er imod, at man sender sådan ting ud i rummet, som sådan skulle vise, at mennesker findes. Der er nogen, der er imod det, fordi at de, sådan, de er bange for, hvad aliens der gør. Er du bange for aliens? Nej, det er jeg sgu ikke. Hvad hvis de skulle komme til? Tror du så, at vi er den eneste rest, der syner i hovedet, det bare begynder at angribe folk, fordi vi... Eller tror du, at de også vil være cons? Altså, vi her ser den i hvert fald sådan love and harmony, men jeg ved faktisk ikke. Jeg vil være bange for, at Rusland, de bare vil være sådan nærblært. Ja, det og så bare begynde at skyde på aliensene, og så vil de bare komme med teknologi, de bare er langt fra at have noget, og så siger de bare, okay, de der, de skal ikke have lov til at være med. Jamen, tror du ikke også, de vil være nysgerrige? Jo, men det kan også være, at det kan være, at de har udspioneret os i mange år. Ja. Og de bare sådan, de venter på, at vi... bare bliver nogle ordentlige mennesker i så kontakt. Ja, maybe. Måske I lige skulle lade være med at slås med hinanden inden... Se, den laver det igen! Der er en AK og en... Jeg tror, det havde en AR. Er ikke død. Den havde en pump i hvert fald ikke klaret. Ej, det er rigtigt. Der skulle den sgu høre nok. Jeg tror først og fremmest, de hørte os. Nok ved den ene. Jeg har launchet op på ham. Ja, det gør du bare. Knocket. 60. Nice. Oh! Fuck, laver han det her, mand. Kommer han der? Fuck, det var skuffet! Jo, den vil jeg egentlig gerne have. Kan du holde det her, så? Mens de venter på... For helvede nu, Fie! Ja, det er måske smart. Fuck dig! Nej! Tænk, du ikke har set den komme. Oh my god. Jeg får blive med, kan det her. Nej, nu fik vi skal også videre. Jeg skal lige have til jer med. Fuck. Dig. Oh my god. Kom nu, kønne! Nej! Der var en halv sekund, din... Nej! Jeg har ikke skud nok til at komme igennem, tror jeg. Okay, nu stopper jeg. Nu er det jo ikke sjovt mere. Nå, det synes du ikke. Okay. Oh my god. Det er måske stadig lidt sjovt. Wait. Man vil hoppe. Nå, okay. Hvis man er parkour. Så kan man.
Parkour! The Office, ja, så kan man. Du gik i vang. Kan man alt. Fuck, så skal du huske at lave sådan nogle seje tricks. Parkour! Parkour! Jeg klarer den første gang, så jeg overvede, jeg klarer ikke at vide. Der er den ene. Kommer med ture på torven her. Han er hvid. Okay, så skynder jeg mig lige igen. Ja, godt. Du skal snart tage, fordi jeg har meget lyst til at skyde på en af dem her. Okay, bare skyd, bare skyd, bare skyd. Jamen, er det ikke dumt? Hvis det kommer på, det kommer på langt vigtigere. Det er i hvert fald dumt, man. Han tror, det er... Sæt dig på, han troede, det var inden for zonen. Tog til Frankrig. Okay, fuck. Jamen, vi kører dem bare over her. Hvis Frankrig kører os vejt over den. Rapid fire! Men han launchede alene ham der. Ja, så der er en ude i zonen. Ja, så er der en ude i zonen. Han er launcher igen. Han launcher igen? What the fuck? Okay, vi skal bare efter ham der. De launcher back to igen. Hvor var de mange launchpad? Den anden er der. Jeg går ned. Han launcher ham. Igen. Hvorfor har de han er, han er cracked, han er cracked, han ja, er cracked. Ja, det er også. Næsten. Jeg er meget... Ja. Ja. Og piggy. Tak. Nok den ene. Nice. 24. Godt. Back. Jeg rammer ikke så meget lige nu. Nu fedt! Oh my god. Altså, jo, hvad fuck helt. Oh my god, ja. Noget der kønner. B-hop! Hvordan jeg ikke tager hvordan jeg ikke tager skade det, det ved jeg ikke. Og kønner, man ved bare, hvis jeg ikke havde sat ild til det, så havde du siddet der i 100 år og sådan... Ja. Alle efter mig lige nu. Ja, der er to mand lige på mig her. Det var dem på bilen, de kørte dem over, og så bliver det ind. Og så er deres hold ind i huset også. Hvad fanden? De fløj bare ind i min... Åh, oh, der kommer du Revenger! Let's go, Nufi! Let's go, Nufi! Hvordan dør han ikke? Sådan der.